Hæ. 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 Jeg hedder Rakel. Jeg hedder Ragnes. Og jeg hedder Erlend. Og du får ikke pannekakker. Vi skal bage pannekakker i dag. Først bager vi en banan. Nu er jeg at stappe bananen. Bananen nummer 2. Næst måler vi omkring 40 gram af havre. Nu sætter jeg havrene i skål. Nu tager vi en 4 æg og sætter den i skålen. Nu sætter vi de bananen i en skålen også. Nu blander vi alt sammen. Næst tager vi en pande og sprøjter et spraytablet. Nu bakker vi pannekakerne på pannen ved medium varme. Så kring eller? Nu er pannekakan færdig og du kan sætte en chokoladesós eller en sirup. Takk for oss. Først tager vi en banan. Nu sætter jeg havre.